Goddag og velkommen til Det Gyldne Snit. Mit navn er Bente Kallehauge, og jeg er i dag på besøg hos Jens Christiansen, som bor i Langå. Han har et galleri, der hedder Galleri Årdalen. Og tak fordi vi måtte komme på besøg her, Jens. Det var så lidt. I er altid velkomne. Det var dejligt. Jeg har aldrig før været her, og jeg har faktisk glædet mig rigtig meget til at komme og besøge dig, fordi at, jeg ved, du er med i Randers Art Week, og jeg tænkte, du er en af dem, som jeg mangler at lære at kende. Der er rigtig mange kunstnere, der er mange, vi mangler at stifte bekendtskab med, men ja, du er også en af dem, og du er jo en vigtig person, fordi du er aktiv i Randers Art Week, og du er aktiv med det her galleri. Hvem er du? Jamen, jeg hedder Jens Christiansen, og jeg har i 2010 startet det her galleri, Galleri Årdalen. Mm. Det var sådan en drøm, som måske var 25 år gammel på det tidspunkt, om at starte et galleri, og lige pludselig så havde jeg mulighederne for det i det her hus. Ja. Forudgående arbejde, det var egentlig 3 års ombygning af kælderen, hvor der både blev varmeisoleret, fugtisoleret, og hele kælderens indvendige overflader blev lavet i stand. Ja. Og så i 2010 påsken der kunne jeg så åbne her. Hold op. Har du boet her i huset i mange år? Eller? Jeg har boet her i 9 år indtil nu. Okay, okay. Det har været noget af et arbejde at lave gallerier. Det er meget stort arbejde, holdt der fem mand sådan en kælder. Hvis man tænker på et hus fra 1902. Wow. Ja. Er du så det Langå, er der noget kunstnerliv i forvejen herude, så du, det var let for dig at komme i gang med at lave det her galleri? Var det let at få fat i kunder, eller har du simpelthen både skulle lave kælderen for grunden og dit netværk for grunden herude i Langå? Det har sgu læres for grunden af. Det hele? Ja. Der er en del kunstnere i Randers, og der er også flere her i Langå, som jeg også har haft udstillet. Men det er hårdt arbejde. Ja. Det er rigtig hårdt arbejde at starte sådan en galleri op. Ja. Og man siger, at det tager et sted mellem 5 og 10 år at starte det op. Og jeg kan først nu her på 5 år begynde at mærke, at nu kender folk stedet og ved, der er et galleri. Ja. Ja. For jeg ved, du havde fanisering her i lørdags, og der havde du nok forventet, at der kom det, men på grund af vejret, Så udblev de lidt. Det var desværre snevejr, og man kan så spørge sig selv, om det var mig, der havde planlagt datoen dårligt, eller det var en deroppe, der gjorde noget. Men nej, der var få besøgende der. Men til gengæld i går søndag, der var der en hel del besøgende her. Så det er gæsterne, de kommer efterhånden? Det gør de, ja. Det er godt. Og det er både faste kunder af galleriet, besøgende i galleriet, og det er også nye, der kommer. Ja. Og hvem er det? Hvad er det for nogle billeder vi? Hvem er det, der har lavet de her billeder, vi ser? Dem vi ser lige her nu, det er Hans Christian Thomsen, og det var ham, der var fanisering med. Ja. En anerkendt kunstner fra Silkeborg. Ja. Har levet af det i 30 år, jeg tror. Ja. Og jeg er vild med hans malerier. Ja. Hans værker. Det er vildt flot. Det er simpelthen bare nogle lækre farver. Ja. Men det kommer vi tilbage til. Det er også Hans Krus, ikke? Ja, skal vi ikke lige sige, det er kaffe, skål. Det her, men kaffe, hans han laver også de her termokrus, som bliver solgt her i galleriet. De er rigtig fede, og de er en rigtig fed pakke. Mm-hmm. Det er simpelthen det er super flot. Det er en super flot ting, man kan bruge som gave. Jamen det er. Så det er rigtig fedt. Og kan man få det fat i det med at skrive til dig? Det kan man sagtens. Gå ind på din hjemmeside. Jeg har en hjemmeside, Galleri Årdalen, altså 3v.galleriårdalen.dk. Og der kan jeg kontaktes, man kan skrive mails til mig derindefra Har du, den måde du bygget op på, har du været alene om det her? Ja, altså, jeg har lidt iværksætter blod i mig. Det er et heftigt job at køre sådan noget i gang. Det er det også. Jeg havde hjælp af en god ven, jeg har nede i Middelfart, som er direktør for Danmarks Keramikmuseum, Kømmerhus. Ja. Og hun var med til at lave en handlingsplan for galleriet her. Ja. Og den har jeg sådan fuldt slavisk lige siden da. Ja. Og det har selvfølgelig med nogle ændringer hele tiden. Ja. Men det er godt med sådan en plan, som man ved. Det skal man have. De der 1000 ender, hvilken rækkefølge man skal tage det. Der er også det ved det, at man ved jo stadig, jeg havde jo ikke noget forstand på at drive virksomhed før. Nej. Og der er altså mange ting der, som går op for en, der er et kæmpe arbejde. Ja. Alene regnskab og markedsføring. Ja. Ophængning til en fanisering. Altså den
ophængning, der er her. Galleriet er jo på 100 kvadratmeter, ja. Fordelt på fire rum. Og jeg lavede en helt ny udstilling her i starten af januar. Ja. Og det tager cirka en uge at hænge det her op. Ja. Altså en uge, når jeg kommer hjem fra arbejde. Ja. Ja. Så det tager tid, men det er også hyggeligt. Det er sjovt. Ja. Ja, for du har så arbejdet ved siden af, siger du, 50 timer om ugen? Ja, jeg kalder det et deltidsjob. Et deltidsjob? Nej, jeg er ansat som proceskonsulent i hjem til Højgaard. Okay. Og arbejder meget med mennesker til daglig også. Ja. Samarbejdsrelationer, ja. Og procesledelse. Ja. Og sådan. Ja. Så det kan egentlig, der kan du godt bruge noget af det i det her galleri? Det kan jeg sagtens, ja. Ja. Og så på den måde, altså med i kraft af jobbet, så har jeg også et meget stort netværk over hele landet. Ja. Det er godt. Ja, for jeg tænker på, at man skal have mange kontakter. Men der er selvfølgelig også mange kunstnere, der måske formentlig kontakter dig for at spørge, om de må komme og udstille. Det er der også, ja. Men det er meget forskelligt, hvordan jeg får kunstnere ind. Hvis man nu tager Hans Christian Thomsen her, så var det jo fordi jeg var omkring i forbindelse med Silkeborgs åbne atelierdør. Ja, okay. Og det var for ligesom at snuse lidt til, hvordan de gør det, set i forhold til det, vi så skulle til at gøre i Randers Art Week. Og der var jeg så inde i hans atelier og faldt i snak med ham, og så spurgte jeg, om ikke han havde lyst til at udstille her. Ja. Så det er sådan, det foregår på mange forskellige måder. Har du nogle bestemte, som du godt kunne tænke dig at fremhæve, som du har haft udstilling med her? Jamen, nogen nu, eller har du haft nogen? Nej, jeg vil da godt fremhæve sådan en som Pernille Krog, der bor nord for Randers. Ja. Fordi hun var den første udstiller hernede. Ja. Og hun er stadigvæk udstiller hernede som en fast kunstner. Ja. Og hun er da også med i min påskeudstilling nu her. Ja. Og det er hun så sammen med Karen Willesen fra Sønderborg og Ulla Hove fra Herning. Ja. Og så Merete Meyer fra Aarhus. Ja. Det er de fire kunstnere, der udstiller i påsken. Billedkunstnere vil jeg mærke. Ja. Der er så også både skulpturer, og der vil jeg da fremhæve Karl-Heinz Boserup herude fra Jebjerg. Ja. Og jeg har keramikere, blandt andet Lone Kirketerp inden for Aarhus også. Ja. En fantastisk dygtig keramiker. Mm-hmm. Så der er mange, jeg kan fremhæve, og jeg har en meget bred kreds af faste kunstnere, der er tilknyttet galleriet. Ja. Og det er nødvendigt. Det er virkelig nødvendigt, ja. Det er simpelthen det er en kunst i sig selv at drive sådan en forretning her. Og for der skal jo hele tiden nye ting til og nye inspirationer. Og vi publikum, vi vil gerne have noget forbavses. Så. Ja. Ikke? Hver gang, det kan ikke være noget, jeg har det samme hele tiden. Nej. Der skal skiftes konstant. Ja. Det skal der. Og det er ikke nok bare at hænge billeder. Der skal også være nogle gode historier. Der skal være noget sammenhæng og noget fornuft. Noget, der kan gribe os. Ja. Ja. Jeg havde en udstilling her i november måned med Birgit Kirke fra Herning. Ja. Og det var en rigtig god udstilling. Hun laver noget meget spændende, som er inspireret af hendes opvækst på Færøerne. Okay, ja. Og hun laver også skulpturer, blandt andet omkring savnet med sælkvinden deroppe fra. Ja, ja. Så det var en meget spændende udstilling. Ja. Jeg tror, vi skal ind og se den kvinde lige om lidt, fordi jeg har set hende inde i vinduet. Det er rigtig flot. Det er rigtig fede, de figurer. Men jeg kan godt tænke mig lige at høre, du er kunstner, det er en kunstart at kan lave et galleri, der er spændende og godt at køre, ikke? Men er du også i gang med penslen selv? Ja, det er jeg. Ja. Jeg maler både lofter og vægge og andre ting. Så du er startet med grundfarven, ikke? Jo, og så kommer det kan man godt sige. Ved du hvad, det er jo faktisk meget godt. Det her det er grundfarven, det er den hvide, ikke? Og så planter du ellers bare farver på, men det er så ikke din egen malerklatter. Det er andres malerklatter, det er jo meget godt. Så. Jeg kan godt lave malerier, men jeg har rigeligt at se til mig de andre ting. Ja. Så derfor så holder jeg mig til det i stedet for. Ja. Og så fandt jeg ud af en ting, da jeg malede for mange år siden, at det at lave noget, der ligner noget, det er egentlig ikke så svært. Men det at lave abstrakt, eller som Hans Christian laver her med sådan noget figurativt abstrakt, det er svært. Det er meget, meget svært. Og hvorfor? Og det kan jeg ikke. Nej. Det kan jeg ikke. Nej. Det at forestille sig et eller andet ind i hovedet, og så få det ud. Ja. Det er lettere at have et motiv, som man egentlig maler efter. Som maler efter, ja. Ja. Det er det ja. Også. Ja.
Jeg synes også, jeg synes også, det er, hvis man skal have noget ud, altså det er også, det er, jeg kan huske nogle gange, når jeg laver nogen, så har jeg sådan været mere eller mindre gal bagefter, fordi jeg tænkte, jeg gad det simpelthen ikke, fordi jeg synes, prisen var for høj. Altså det er svært, det er svært som kunst, det er ikke bare lige noget, man gør. Nej, det er ikke. Bare ikke lige noget, man bare lige gør, fordi man lægger sin sjæl i det. Ja. Og jeg tror ikke, at altså de fleste kunstnere, de tjener ikke så meget på det set i forhold til det antal timer eller den tid, de lægger i deres værker. Det der personlige, det dybe personlige engagement. Fordi de her billeder for eksempel, de er, fordi de er smukke, det er fordi, der er lagt noget i den. Ja, der er lagt sjæl i den. Der er lagt sjæl i den. Men jeg kan også sige, at grunden til, at jeg startede galleriet, det er fordi, jeg altid selv har interesseret mig for kunst. Ja. Og at jeg vil gerne gøre det til noget, som enhver kunne interessere sig for. Både dem, der er passionerede kunstelskere, men også dem, der er totalt nybegyndere i det at gå ud og se kunst. Ja. Og jeg startede det første år, der havde jeg sådan meget lokale kunstnere, men i dag, der har jeg jo kunstnere fra hele landet og også fra udlandet. Ja. Og jeg er kommet meget længere, end det jeg egentlig startede med og troede, at jeg skulle beskæftige mig med. Ja. Det er mest rigtig anerkendte kunstnere, jeg har hernede i dag. Ja, fantastisk. Det er virkelig. Tillykke med det. Jo, tak. Vi skal også se Sælekvinden. Det bliver nødt til. Det gør vi så. Det er godt. Ja. Vil du med? Ja. Jeg ved, hun er henne i vinduet. Ja. Du kan bare komme med her, så følger Kalle med. De her figurer, vi står ved nu, der er to kunstnere. Lone Kirketerp og Birgit Kirke, ja. Og jeg snakker om det med, at vi skulle ind og se på Sælekvinden. Ja, og Sælekvinden inden har vi her. Ja. Og det er jo et gammelt færøsk savn, der knytter sig til det, som Birgit hun laver her. Ja. Om at folk på Færøerne, som druknede i havet, de blev til sæler. Okay. Og så en gang om året, helligt trekongers nat, der kom de her sæler op af havet på en bestemt strand eller kystlinje, og så dansede de, så tog de hammen af, altså skinnen af, og så dansede de hele natten. Og så om morgenen så tog de skinnen på igen og svømmede ud i havet og var sæler igen, så, men de var mennesker, så længe de dansede om natten der. Og så var det er en meget lang historie, jeg vil gøre den meget kort. Men der var en ung mand, som der så havde hørt om det her, og han lurede på de her sæler, som der tog skinnen af og dansede. Og der så han en meget smuk kvinde, som han gerne ville have fingrene i, kan man sige. Så han stjal hendes ham. Så om morgenen, da de andre tog hammen på og svømme ud i havet, så kunne hun ikke finde sit ham. Og så var hun nødt til at forblive menneske. Og det betød så, at han kunne jo få fingrene i hende, og de blev gift, og de fik børn. Og så sker der en frygtelig masse dårlige ting bagefter også og sådan noget der. Men det er meget, som sagt, de færøske savn, de er altså meget, meget lange. Men det er sådan den korte version der. Endte savnet godt, eller? Nej, det endte faktisk skidt med, at der var en masse sæler, det er blandt hendes mænd og børn, der blev slået ihjel. Nej. Ja, det var ikke så godt. Det var barsk. Ja. Og det andet her, Lone Kirketerp. Mm. Nej, vi kan da tage den figur der. Ja. Jamen det er så bygget lidt op over det samme, men det er så, hun kalder det så kvinde i hvidt. Og det er modelleret op, det er unika, det er ikke noget støbt det her. Mm. Så hvad er det for materiale? Det er? Jamen det er egentlig granuleret papirmasse, okay, som bliver slemmet op med lim og bygget op over ståltrådsnet. Wow. Og det er et kæmpe arbejde. Wow. Det er utroligt udtryksfuldt. Altså også den figur her, den er virkelig, virkelig smukt. Hun kan godt lide, når det er Sælekvinden at lave med den rigtige store form og sådan noget der. Så det er sådan det, hun kører meget med. Det er meget, meget smukt. Men de der figurer af hendes, der er flere af figuren, der hedder Sælekvinde. Ja. Og der er også flere af dem, der hedder Kvinde i hvidt. Ja, men de er forskellige alle sammen. Men de er forskellige. Ja. Jeg skal lige repetere, er det hun specielt laver, eller hun laver også andre ting? Hun laver malerier også. Hun laver også malerier? Ja, og det er det, hun er mest kendt for. Okay. Og det var hende, jeg havde en udstilling med her i november måned, som gik rigtig godt. Har du nogle malerier af hende nu? Ja, det har jeg også.
Det kan vi lige komme tilbage. Det kan vi også komme tilbage. Vi skal lige have fadet her. Jamen, Lone Kirketær var en keramiker, som jeg blev anbefalet at tage kontakt til her i efteråret. Ja. Og hun har været keramiker en del år efterhånden. Hun er egentlig uddannet jurist, men laver så keramik også. Og det, vi står ved her, det er et lertøj, hvor der så er indlagt porcelænens stykker i det. Men hun arbejder i ler, hun arbejder i porcelæn og lignende, og meget forskellige arter af udtryk. Det er virkelig spændende, det er det. Jeg kan godt lide den, at hun har sat noget porcelæn ind i, altså at jeg går ud fra, at det er nogle stykker, hun har skabt til anledningen her, men formentlig er det nogle. Altså, det kunne være spændende at tænke, om hun har smadret den tallerken og sat ind i eller hvad. Jeg har ikke spurgt hende, ved det ikke. Men det kan ikke være, der er ret spændende tanke, synes jeg. Ja. Fordi det er noget af det, jeg selv også synes er spændende. Og ja. Man kan også sige, at det er også spændende at arbejde med noget, som altså man gerne, når man går på stranden for eksempel, så går man efter de pæne, de hele, de fine skaller. Men nogle gange så tænker jeg, at jeg tager de skæve og de grimme og dem, der går i stykker, og skaber noget smukt, ikke? Ja, det har hun jo gjort. Det har hun gjort her i hvert fald, ja, helt sikkert. Og så lad det være som et liv. Ja. Det er jo hendes historie, hun fortæller her. Man kan kalde det brudstykker for et liv. Ja. Hedder den det? Nej, det var mig, der kaldte den det. Men det er jo et kendetegn på, at den siger der noget i hvert fald. Ja, det gør det i hvert fald. Ja. Og når du laver sådan udstillinger her, så er det blandet skulptur og maleri. Det er meget vigtigt for mig, at jeg har vægten lagt på malerierne, men samtidig at der også er noget for de besøgende at komme og kigge på omkring keramik, altså lertøj, skulpturer, bronze, kobberskulpturer og alt sådan noget der. Det betyder rigtig meget for mig, at det ikke kun er malerierne. Og den her skål, det er jo næsten, er det ikke, den kan man da også bruge, altså det er også brugskunst. Det er brugskunst, ja. Ligesom at krusene, vi drak kaffe af, det er også. Ja, det er det. Og det er ikke altid det, der er her, men lige tilfældigvis med det her, der kan det bruges til det. Ja, rigtig fint. Er den her en serie, eller er det bare en enkeltstående? Det er en enkeltstående. Ja. Hun havde ikke andre. Nej. Den er smuk, den er også smuk, fordi den ikke er totalt lige, altså den er, den er organisk, hvad man siger. Men Lone, hun laver nogle meget voldsomme, store skulpturer også. Ja. I rørlæger, som hun selv ekstruderer. I hvad, siger? I rørlæger, som hun selv ekstruderer, det vil sige laver den her, det lange rør med hul i midten. Okay. Og så er det en pølse, som hun så modellerer figuren op efter. Eller op med, kan man sige. Okay. Ja, det er jo, det er. Wow. Det er en helt ny verden. Ja, det er det. Har du prøvet at modellere? Ja, men det var i anden klasse. Det var i anden klasse. Ja. Det er ret sjovt. Ja. Mit barnebarn på 2 elsker også at modellere. Hun er helt vild med hun. Men hun er lille. Ja. Men hende her, Birgit Kirke, vi skal lige, jeg tror, vi skal ind og se. Jamen lad os gå ind og se, hun hænger i det næste rum herinde. Ja. Så det prøver vi da. Ja, lad os gøre det. Så står vi herinde ved Birgit Kirkes malerier. Ja. Ja. Det var hende, jeg havde en udstilling med her i november måned. En fanisering og en udstilling over en måneds tid, som var rigtig godt besøgt, og der blev også solgt fornuftigt der. Hun er jo færing. Hun er egentlig født i Grønland, men opvokset på Færøerne, og man er dansker i dag jo. Ja. De bor i Herning, hende og hendes mand. Ja. Men hun er meget inspireret af naturen. Maler i både jordfarver og klare farver og sådan noget. Ja. Og noget er inspireret af hendes opvækst på Færøerne, og andet det er ren naturinspiration fra mange forskellige steder. Man kan se det billede, vi står ved her, der er sådan nogle mange varme farver, og den minder lidt om kvinden, vi så før, sælkvinden, ikke? Altså det samme varme farver. Ja. Og jeg tænker på, at det her det er egentlig meget abstrakt, umiddelbart tænker jeg, det var lidt specielt i forhold til skulpturen, men alligevel passede det jo meget godt sammen, fordi der er de der former og farverne. Ja, men jeg kan så sige, at i onsdags, der havde jeg besøg af en klasse, en klasse, der bliver undervist i kunst op på Kulturhuset.
Der var fire børn hernede i alderen 8-9 år, jeg tror. Ja. Og de her malerier, der kunne de se så mange ting i dem, ja, som vi andre måske ikke kan. Ja. Blandt andet derover der så de en myreslur og fire andre dyr også. Ja. Jo, børn de er gode til at opfange sådan noget der. Ja. Og det er også en ting, jeg lægger vægt på, det er at få unge mennesker herned og få dem til at opleve kunsten. Ja. Så det ikke først sker i en alder af 40 eller 50 år. Ja. Helt ærligt. Så det der med børn, når de kommer der i 12-årsalderen, alderen, hvor de tænker, hvor jeg er ikke god nok til at tegne, jeg må hellere lade være, jeg tør ikke mere, at der så er, at du vil være med til at skubbe på og ja, sige, helt sikkert. Bliv nu ved, kom nu. Ja, ikke? Og de blev meget inspireret hernede. Det var lækkert, ja. Det var lækkert. Men der er også en anden historie til det, vi står i her, fordi ja, da i sin tid startede galleriet op, ja, der var der to rum, der vendte ud mod vejen, jeg startede op i. Ja. Men allerede efter 3/4 år, der var jeg i pladsmangel. Wow. Og så havde jeg værksted herinde, det var jeg simpelthen nødt til at tømme. Ja. Og alt værktøj og sådan noget, det røg så op i køkkenet, ja, og blev deponeret der, indtil jeg så fik bygget lidt mere til. Ja. Så det er sådan en knopskydning, der er sket. Ja. Og så også det sidste rum, det fjerde rum herinde, ja, som jeg har bygget en vinreol i. Ja. Det var jeg også nødt til at tage i brug, og det var ikke så sjovt. Nå. Men det kan være, at vi skal gå ind og se det derinde. Nej, det bliver vi nødt til. Ja. Det kan også være, at du kan give et lille... Det kunne da godt tænkes, ja. Lad os gå ind og kigge. Du vil have mig herhen og kigge? Ja, jeg synes, ja, du skulle se det her. Det ja, er den seneste kunstner, som jeg har fået i galleriet. Hun hedder Merete Meyer. Merete Meyer? Ja, ja. Og jeg har som en kunde arbejdet i 4 år på at få hende ned. Nu er det så lykkedes. Okay, sejt. Og bagved dig, der har vi en, der hedder Therese Andersen, som bor i Espergærde og maler nogle meget, hvad kan vi sige, fabelagtige byer jo, ikke? Det er stærke farver og sådan noget der. Og jeg er faktisk den eneste i Danmark, der sælger hendes malerier. Der er ikke andre, der gør det. Og hun hedder, hvad hedder hun? Therese? Hun hedder Therese Andersen. Therese Andersen? Ja. Mm-hmm. Og hvorfor er du så den eneste? Fordi hun synes, at jeg er den, der sælger bedst af hendes malerier, og hun vil ikke de andre gallerier længere. Ej, så det var godt nok, jo. Ja. Det er godt. Laver hun, er det sådan den her størrelse, hun laver, eller der er også... Der er både nogen, der er malet på papir, sådan forholdsvis tynd akvarelfarve, og så er der akryl på lærredet. Ja. Hvad er hendes historie for at lave præcis den her type malerier? Jamen hun er, hvad kalder man det, grafiker. Altså hun er uddannet i grafik. Ja. Og så har hun faldet over den her genre og den her niche, ja, med den type af udtryk. Ja. Og så er hun til stærke farver. Hun er meget til meget stærke farver, ja. Så det er spændende at have hende hernede. Og så som sagt, Merete Meyer her, som boede i Oslo i en årrække, ja, og som jeg har prøvet at få hernede i 4 år, det er så lykkedes nu her. Og hun er med i min påskeudstilling her i 2015 ja, også. Ja. Og hun maler både, det jeg lærte hende at kende på, det var det med mennesker og ja, ansigter, men hun er også i fuld sving med det abstrakte, mere abstrakte ja, i stedet for. Ja. Så det er sådan en bred vifte af udtryk, hun har. Store og små. Det her, hvad er det for noget? Hvordan er det? Er det oliemaleri eller hvad? Det er akryl på lærredet også. Det er akryl på lærredet. Det er ret flot det her. Det er ret flot. Det virker som om jeg tænkte, der var lige en fisk der, og der var nogle fiskestimer over det. Ja, man kan se mange ting i det. Ja. Rigtig flotte farver. Men det rum vi står i her, det var det sværeste rum at tage i brug til galleriet. Okay. Fordi jeg havde jo gået og muret den her vinreol op der her. Og så fik jeg pladsmangel, og så var der kun én ting at gøre, det var at inddrage det her rum også. Ej. Men jeg kan sagtens have min vin liggende, alligevel fandt jeg ud af, og så bare have malerier hængende foran. Det er også vildt hyggeligt. Ja. Altså. Og du har den her tynde her, og du har varmvandsbeholderen her. Og det er ja, så meget, den bliver så snart dækket ind nu her. Men, men rørene dækker du ikke ind, vel? Nej. Nej, det er godt, fordi de er med til at give noget liv. Men det er sådan en lille intim rum, hvor folk de flokkes faktisk herinde. Ja. Og det er det eneste rum, jeg accepterer, der står noget på gulvet også. Okay. Fordi så kan folk gå og bladre herinde og kigge på det. Ja. Ellers så prøver jeg at holde gryden fri. Så det her, det er ligesom hulen? Det er hulen, ind. Ja. Det er hulen. Det er det. Det er der, hvor det ekstra gode er inde, ja, hvor man skal ind. Ja.
Ja. Er der en historie til de der... Altså jeg kender den ikke i hvert fald. Det gør jeg ikke. Men maleriet hedder Close Behind. Close Behind. Så de står tæt sammen på den måde. Så tænker man gerne vide, om det er... Ja, om det er, ja, det kan man ikke... Ja, det kan man ikke meget i. Jeg tror, hun har historier bag sin, de fleste af hendes malerier. Ja. De har nogle meget smukke farver. Ja, helt sikkert. Men det var den der vin. Ja, men jeg vil gerne lige servere et glas for dig. Vi er en stor vinkender overhovedet, men når vi nu er her, så vil det jo være fint. Det er jo vigtigt, at der i galleri også er lidt et sådan glas, man kan tage med rundt. Ja. Og egentlig så, vi skal af Hans Christian Thomsen. Ham skal vi have ind lige om lidt, så... Jeg tager lige et glas mere frem, men vi venter lige med at hælde op til ham. Ja. Skal vi hælde op nu, og så kan det... Nej, vi kan godt vente. Ja, han må gerne vente. For han, ja, han sidder her hende og vinter bagved. Fordi vi skal lige... skal vi lige... Skal vi sige skål? Lige smage, ja. Skål. Fint. Smager dejligt. Ja, kan passe til smager... Må jeg bare sige, ikke? At smager drue, smager frugt, kan det er fuldstændig rigtigt. Den er rigtig, den er meget fin smag. Det er dejligt. Det er en Chardonnay. Okay. Ja. Det er en Chardonnay. Ja. Det er godt. Nå, ved du hvad, vi skal lige høre om Randers Art Week lidt mere. Vi skal lige afslutte med det. Hvorfor, hvad var det, der gjorde, at du ligesom begyndte at interessere dig for Randers Art Week? Hvordan kom du ind i det? Jamen, jeg blev kontaktet af Randers Kommune. Ja. Helga Jejl, som fik ideen til det her. Ja. Og inviteret til et møde, ja, som jeg så deltog i, og hvor der blev fortalt om de her ting. Mm. Og jeg synes, det var et fantastisk initiativ af kommunen at komme med det her. Og de har så kørt det nu i 2 år, i 2013 og 2014. Mm. Skulle det så køre videre, så skulle det over til dem, som der deltager i Randers Art Week. Mm. Og så skulle de stå for det, altså det vil sige kunstnere og gallerier og lignende. Mm. Og det synes jeg da også er rimeligt og fair. Mm. Så derfor så meldte jeg mig til en arbejdsgruppe omkring den rent organisatoriske del. Mm. Og så har vi haft 2 arbejdsgrupper mere, en omkring fællesudstilling og en omkring PR og markedsføring. Ja. Og nu her på torsdag, så har vi en stiftende generalforsamling den 29. januar. Ja. Og så håber vi, at der er så mange, der har lyst til at fortsætte med det her, at der også er nok til en bestyrelse og nogle arbejdsgrupper. Mm. Og jeg tror på det, fordi vi har ringet rundt til alle, der har været med, og det, der er der så mange positive tilkendegivelser. Det tror jeg på. Mm. Det er godt. Vi skal lige udbringe en lille skål for dig, Galleri Ådalen, for Randers Art Week og for at åbne atelierdøre i Silkeborg, fordi vi har besøg af en kunstner mere. Det er rigtigt. Ja, Hans Christian Thomsen. Og Hans Christian, godt du kom ind på og skål med os. Ja, okay. Ja. Velkommen til. Jo, tak. Sådan. Yes. Okay. Der er også et plads til dig. Tak. Værsgo. Ja. Skål. Og tak for udstillingen. Ja. Jamen, jeg er glad for at udstille dig hernede i hvert fald. Ja. Skål. Men det var også i forbindelse med åbne atelierdøre, vi mødte hinanden. Jens og Hans, de kunne så fortsætte med at tale sammen, og det gør de også, kan jeg høre. Vi to, vi ses i næste uge. Tak for i dag. I næste uge er det Hans derinde, og han fortæller om hans kunst. Ha' det godt. Tak for i dag. Hej. Jamen, skål. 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 Skål for kunsten. Ja, skål for kunsten. Ja, skål for